I uge 4 har vi valgt spørgsmål 9, der hedder, at vi skal bestemme pi-elektronstrukturen for transbutandien ved hjælp af Hückel-metoden. Så det første vi kan gøre, det er at opskrive en struktur for transbutandien, hvor vi altså kan se, at vi har at gøre med konjugerede systemer, og derfor også har at gøre med pi-elektroner. Fordi der findes pi-elektroner i de her dobbeltbindinger. Til det har jeg altså valgt kvantekemibogen skrevet af Stefan. Hvis vi nu navngiver de her 4 forskellige kulstofatomer som A, B, C og det er D og her hedder C, så kan vi altså se, at vi kan opskrive en lineær kombination, fordi vi har altså de her molekylorbitaler. Så kan vi altså opskrive en lineær kombination af dem, fordi vi også har en 2p-z-orbital for de her 4 kulstofatomer, som vi har navngivet. Lineær kombination ser ud således. Det er vores lineære kombination. Ud fra det kan vi altså opskrive en egenværdi-problem. Det vil altså sige, at vi opskriver en Hückel-matrice, hvor vi har 4x4 matrice. Så her i diagonalen, der har vi alfa. Det beskriver altså Coulomb-integralet, altså Coulomb-interaktionen mellem to atomer, to partikler. Og her der har vi beta. Godt. Og vi ganger det med de her molekylkoefficienter, som vi bare ser af. Og så kan vi altså sige, at det er lige med en 4 egenværdier. Fordi nu kan vi se, at fordi vi har en 4x4 matrice, så bør vi også at få 4 egenværdier, som beskriver energi for den her transbutandien i de her forskellige bindinger. Vi har altså at gøre med binding og en antibinding. Som sagt får vi altså 4 løsninger i alt, og det er lige med så her kan vi se, at vi har 4 løsninger, og hvis vi nu opstiller en diagram, som beskriver antibinding og binding for de her pi-bindinger her, så kan vi se, at vi får i 1 pi, 2 pi. Sådan her. Så den laveste energi, den har så 1,62 og den laveste. Som vi kan se her, så ser vi altså de her 2 nederste, som jo er mere stabile, det repræsenterer bindingen. Og de 2 øverste, de repræsenterer antibindingen med de her negative værdier, vi har deroppe. I den nederste del af molekylorbitalenergi, der har vi altså kun orbitaler, der vekselvirker med hinanden og som er bindende. I næst nederste orbital, der har vi altså stadigvæk 2 p-z-orbitaler, som interagerer med hinanden, men antibindende, og derfor så er det, at de danner knudeplaner i takt med, at
knudeplaner de stiger, så stiger energien også. Her kan man se, at jeg også har konstrueret de her 2p Z-orbitaler, og hvordan de binder sig til hinanden. Her i midten her, der er ikke nogen knudeplaner, og heroppe har vi altså en knudeplan, og selvfølgelig også ved de andre antibindinger.